optagten godt. Her har vi, hvad er det nu? Pop. Meat pie er oksebryst, langtidsbagt i stout. Og det er Vildemose stout. Yes. Og så den skal to flasker i her. Ja. Og nu vil han filme mig. Tænder lige over her. Bare noget fint. Prøv at filme det godt, Ludvig. Ja. Dygtigt. Filmer. Og en flaske. Du vil have en til. Eller. Hvor jeg snydt lidt at tage lidt tid. Eller selv. Sådan. Og vi har lige det. Bum. Yes. Godt. Så skal vi filme op på mig. Skål. Skål. Yes. Så, bare tryk. Ja, slå.